Jeg har lavet en lille reklame, som er skrevet på vers. Det beskriver en rejse, der har bragt mig på tværs. Fra et selvværd på 0, få venner uden mod, til at realisere mit potentiale, rydde op i mit rod. Jeg fik hjælp til at rejse mig, det var slet ikke let. Jeg fandt virtuelle støtter, blandt andet på Sendnet. Når ensomheden var stor, var det let med en chat. Næsten altid nogen online, om det var dag eller nat. Den støtte, jeg fandt, fik mig til at vokse. Noget spirede og sprang ud, hvor alt ellers var ved at kokse. Kender I følelsen af at lægge sig i nyvasket sengelemmet? At finde Sendnet var som en familie af ligesindede. Jeg kalder mig linedanseren for at inkludere flere. Jeg holder foredrag om mit liv, jeg smiler og lærer. Men projektorlyset, der ses meget. Men der er meget, det skjuler. De mørke aftener i 2010, hvor jeg loppede på Sendnet som kugler.